Fællesskabet på Askov Højskole er ikke kun mellem elever og lærere. Fællesskabet er også pedellerne, kontoret og køkkenet. Man kan sige, når man kommer ind på højskolen, hvad er så egentlig fællesskabet? Og fællesskabet er jo det hele. Og det vil sige, det er jo ikke bare det, at vi går til undervisning, og vi har morgensamling osv. Det er også alt det andet. For at eleverne skal få et indblik i skolens omdrejningspunkt, har skolen bestemt, at hver enkelt elev skal have 2 arbejdsdage i køkkenet. Hvis hjulene skal løbe rundt, så skal alle jo være der. Altså hvis vi ikke var her, jamen, hvor meget ville de andre så et eller andet sted være der? Uden mad og drikke dur helten jo ikke. Altså, så maden bliver jo taget for givet, fordi det er jo bare noget, der er der. Det er jo derfor, vi har gået ind og fået den vinkel med, at vi vil gerne have eleverne med i køkkenet. Både efterskoleelever og højskoleelever, fordi de rent faktisk får et indblik i, jamen vi tager ikke bare det hele ud af fryseren og putter det ind i ovnen, og så er der mad ligesom. Jeg synes da sagtens, at man kan ende med at tage det for givet, at den varme mad den er serveret og er varm. Men er det en overordnet forståelse, at køkkentjenesten har den ønskede virkning på eleverne? Jeg har faktisk set det som et rigtig godt tilbud, at der er den mulighed, at man som elev også lige får lov at komme i køkkenet og opleve det kæmpe arbejde, der foregår derude. Og dermed får man et andet forhold, når maden bliver serveret, fordi man ved, hvad der er gået forud. Vi har jo kæmpet for det og sagt, at vi synes, det ville være en rigtig god vinkel, fordi et eller andet sted det der med, at I hælder jo bare det hele ud af en pose. Nej, vi står rent faktisk og laver tingene fra bunden af. Vi står og triller kødboller, som I lige har set nu. Altså det her med, at vi lige kommer ud og kigger, får lov at kigge og være med, synes jeg er en ganske glimrende måde. Så kan man sige, at det er ærgerligt, at det først går op, prosen først går op for en, når man så selv har været der. Og dem, der så ligger senest, altså har deres køkkenvagt senest i deres højskoleforløb, de venter så lang tid med ligesom at finde ud af, hvor heldige de egentlig er. Men sådan er det jo så. Tak for mad.